til Pyrenæerne og til klassikertur med Stelvio Automobili. Vi har forude for os 4 intense køredage på tværs af Pyrenæerne med masser af stigninger, sving og smukke udsigter. 5. og sidste dag runder vi af på Guggenheim-museet i Bilbao og ser Norman Fosters fantastiske autoudstilling. Der kommer lidt fotos herfra til allersidst i videoen. Første dag går fra Barcelona og hurtigst muligt til den franske grænse og Pyrenæerne, hvor festen starter. Vi kører nord om den lille spanske enklave Llivia. Vi kører via Querigut og Col de Payera og til Andorra. Så var det jo Col de Payera. Og så er vi på vej ind i Andorra, og første dag er ved at være til ende, sådan rent kørselsmæssigt. Så er det blevet dag 2. Vi starter friske fra Andorra om formiddagen efter et lille kig i byen og en tiltrængt bilvask efter transporten gennem Europa. Dagens rute er på enten 225 eller 340 km, henholdsvis 4,5 eller 6,5 times kørsel. Den lange tur er med en omvej over det smukke Col de Joux, og det er der en lille håndfuld, der har valgt. Vi har dog valgt standardruten, som tager os over Port de la Bonne Agua, Col de Portillon og kendt fra Tour de France, Col de Peresurt, og til dagens destination i Saint-Lary-Soulan.
Og vi fortsætter turen gennem den smukke dal og de sidste pas, og som I kan se i ensom majestæt. Logistikken gjorde, at vi var væk fra resten af holdet det meste af dagen. Men bare roligt, vi fandt til sidste lille hold, som nød en kop kaffe lidt før vores hotel, og som vi kørte med den sidste del. Et lille stop på Porto La Bonagua. Jeg indså kun at tage billeder af spejderen, men jeg har lånt et klip fra det andet hold, som jo kørte den lange tur rundt. Og herefter hurtigt videre til Col de Portillon, hvor skyerne trak sammen, og temperaturen faldt en hel del, men det gjorde humøret ikke. Og genforenet med en del af holdet, og efter en kop kaffe, gik det således frem mod den sidste del af turen og hotellet. Og mens vi parkerede og installerede os på hotellet, så var der nogen, der stadigvæk havde et par timer tilbage. Og det var dem, der havde tvædet turen omkring Col de Joux. Så lad os se her, hvad det var, vi gik glip af. Dag 3 bød på en ganske kølig morgen her i den franske del af Pyrenæerne, så også der kører i åben vogn måtte have halsterklæde og de varme handsker frem. Og ellers bød programmet på det, man vel i cykelsprog kalder kongeetappen, nemlig en lækkerbisken af pas, bestående primært af Col d'Aspin, Col du Tourmalet og Col du Bisque. Der var også en mulighed for at tage en lille afstikker til Lourdes, og for de særlige køreglade en 2 timers ekstra tur via Col du Portelet og Somport-passet. Men lad os her komme afsted mod Col d'Aspin, som vel i formiddagssolen præsenterer os for noget af det flotteste Pyrenæerne kan byde på. Dette skulle ikke blive den eneste ko, som vi stødte på. Her i Pyrenæerne har både køer og geder, som vi senere skal se, fortrinsret. Og det er jo i sig selv ganske sympatisk.
Og her går det så ned igen efter et besøg på Col du Tourmalet. Vi toner lidt ned fra året, selvom det jo egentlig passer meget godt til et lille kig på Lourdes, hvor vi fik lejlighed til at få en lille frokost og fylde tanken op med kildevand. Og så er vi på vej igen. I første omgang mod Col du Soleau og siden Col du Bisque. Og kun 10 km væk ligger det både legendariske og smukke Col du Bisque, kendt naturligvis fra Tour de France og ikke mindst fra Tour de France 2022. Col du Bisque var en del af den 18. etape fra Lourdes til Hautacam, og det var her, hvor Jonas Vingegaard på epokegørende vis lagde grunden til sin senere sejr, da han satte Pogačar med 1 minut og 4 sekunder på Hautacam. Og hermed er endnu en inspirerende køredag til ende, og vi ruller ned mod hotellet i Oloron-Saint-Marie. På etappen til San Sebastian den næste dag valgte nogle, som vi, at køre forbi Biarritz, hvorfra disse billeder er. Andre valgte at krydse Pyrenæerne for en sidste gang. Mætte og veltilfredse efter en god afslutningsmiddag i San Sebastian,
skulle vi på turens sidste dag køre en kort distance til Bilbao, hvor vi skulle aflevere bilerne. Og som sagt indledningsvis blev der anledning til at besøge Guggenheim-museet, hvor Norman Foster meget passende havde arrangeret en lille udstilling for os. Så her til sidst lidt fotos fra selve udstillingen.